Hænkeruder, stylter, puslespil, jojoer og shippetog. I årenes løb har mange forskellige slags legetøj domineret landets skolegårde. En del af legetøjet kan børn prøve kræfter med på Horsens Industrimuseum i sommerferien. Museets skole har fundet rekvisitter og legetøj frem fra 50'erne og de efterfølgende årtier, som børn kan få lov at prøve. Frivillige står klar til at hjælpe med at huske reglerne, som kunne variere fra egen til egen. Ordet frikvarter handler om at holde fri i et kvarter, altså et friområde, en pause fra undervisningen. Tidligere foregik det altid udendørs, hvor børnene legede tage fat, spillede bold og testede, hvem der var stærkest. Nogle af de børn, der havde lagt vejen forbi Industrimuseet i denne uge, er familien Funk Andersen fra Odense. Søstrene har tidligere leget med blandt andet hula hopringe og stylter i den fynske landsby. Jeg synes, det var sjovt at gå på stylter. Jeg synes, det var sjovt at hoppe i hængerud. Jeg synes, det var sjovt at hula hoppe og sippe. Ja. Jeg tror også, det sjoveste det var, når man går på stylter. At gå på stylter i hængerud. Industrimuseet holder åbent alle dage i juli og august mellem kl. 10 og 16.